Det vi lige vil til sidst her vil prøve at give jer forsmag på, det er, hvad der egentlig ligger i alle basisteknikker, som vi nu går og træner. Dels når vi går frem og tilbage med enkelte teknikker, dels når vi går i vores kata og bruger dem. Det der egentlig sker, det er, at den nedadgående parade, man går med, kan nøjagtigt lige så godt være et angreb med underarmen. Bevægelsen er nøjagtigt den samme. Og det er derfor, vi går og træner den. Vi giver nogle få eksempler på, nogle ting, der kan ud fra nogle kata, og hvordan det ser ud, når man bruger dem, og det skal være effektivt. Det prøver lige at demonstrere, det er faktisk chance. Så vi kan det, ja. Det er faktisk en kasse, hvor vi laver 2 parader. En for en modstander, der kommer den vej, og en, der kommer den vej, og så en oven i hovedet. Og det giver jo ikke helt mening. Som det nok ikke ser ud her. Men den her, hvad det egentlig kan bruges til, det vil vi prøve at demonstrere nu. Så begynder man at træne. På en helt anden måde. Det tager det sidste eksempel her. Dem træner man ikke. Træner børnene ikke. Dem træner, når man kommer en lille smule op i graderen, i bæltegraderen, og når man har alder og fysikken til det. Det var det her for at vise jer. Og som sagt, så har vi håbet på 100 stykker. Det var der ikke. Vi har nogle folder herovre, hvis der er nogen, der er blevet interesseret, hvor der står de nødvendige oplysninger omkring TST Karateskole. Og august, så åbner vi for nye medlemmer. Tak for fremmødet.